Hos advokatfirma CE Falbe Hansen tilbyder vi diverse former for rådgivning inden for den juridiske branche. Vi rådgiver blandt andet om køb og salg af bolig og sikrer en handel uden overraskelser. Samtidig har vi stor erfaring med udarbejdelse af testamenter og behandling af dødsboer. Vi hjælper også gerne med oprettelse af særeje og får det gjort således, at det passer til opretternes konkrete situation. Har du spørgsmål eller brug for rådgivning, kan du kontakte os direkte på telefon 43 73 21 21.